Hej, i dag vil vi kigge på vores skruevandpibe, som vi fremstiller her i Sankt Petersborg. Og så vil vi vise, hvordan den fungerer. Altså, man har en diffuser heroppe og hullet til slangen. Man skal ikke bruge en hel vandpibe til den her. Så man sætter bare en grude ned i og bruger klavden ovenpå. Og derefter så er vandpiben faktisk klar. Det er ret nemt at bære rundt i forhold til den store vandpiber, og man bliver ikke bange for, at den skal gå i stykker. Det er 4 mm plexiglas, den er lavet af, og ja, den fungerer sgu fint. Så kan man se, at diffuseren den er lige her. Det er den her. Og så kan man se, at vandet, hvor meget det skal være i. Det skal være lige under de der punkter der, hullerne. Så det er helt enkelt, og det er ret nemt at vaske den. Men så er man bare nede i vasken, så bare kører vandet igennem. Nu har jeg taget min egen skål til at bruge noget tobak ned i at se, hvordan vandpiben ryges. Så vi bruger lige noget dejligt Blue Ice. Så jeg tror, de fleste har brugt en tobak ned i skålet. Det er nok det samme på alle måder. Jeg gider ikke lige at bruge tid på at fjerne de der store stykker tobak. Så hvis man ser, så skal tobakken ligge sådan her. Altså lige nu har jeg lige sat kål på, 3 stykker, venter lige ved 5 minutter. Så kan jeg lige kort fortælle om, at senere hen vil jeg lave et nyt design til den her vandpibe, hvor jeg vil lave sådan et stykke, så man kan sætte lyset nedunder. Så der kommer et lille stykke nedunder, som dækker det her. Så bliver det ret pænere, så man ikke behøver at sætte det her lys på siden, som det er nu, så det bliver ret federe bagefter. Men det tager lige et stykke tid, for vi er færdige med det. Så lige nu fungerer det bare på sådan her måde. Så kan vi se, hvordan den ryges, og så kan jeg forklare om, hvad der kommer i pakken, når jeg sætter den herfra. Så kan man se røgen her, vi lige opstartede den op. Og helt klart, smagen det er meget bedre end de store vandpiber, fordi den er lille, og så får man smagen med det samme. Ellers så kan I se slangen, den sidder her, men det er min egen slange. Når I bestiller den, så kan jeg give jer nogle valgmuligheder i forhold til slangene, som I kan have. Og at farven på silikonehovedet, som I kan vælge mellem samajshoved eller den, som I har. Ellers så er frysen meget fin. Det giver meget røg. Og jeg vil lige sige, at man kan kun sætte silikonehovedet ned i. Vi har ikke tænkt på andre hoveder endnu. Ellers skal man bruge frugt, som man kan sætte ovenpå. Det er også meget godt. Det giver også god smag. Ellers skal man bygge den op med forskellige siruper og jeg ved ikke hvad, og bruge frugt ned i. Men man kan ikke se det så meget, men kun på bunden. Men det giver også smag. Og så vil jeg lige sige, at det er meget fedt at tage den med mine venner med at sidde og slappe af om aftenen. Så kan vi se, hvor flot den lyser op. Og det giver sådan en afslappet hygge-atmosfære. Ellers har vi levering fra Rusland for 6-10 dage, hvor prisen er 600 kroner. Eller 650 er det lige nu. Men det varierer efter
priserne på posten og kursen på nuværende tid i Rusland. Ellers siger jeg tak så til det. Det er min første review.